Hej og velkommen til de indiske nyheder. Jeg vil nu som den eneste her i verden kun på at sige det på indisk og på dansk. Indisk og dansk. Okay. Kom. Jeg hedder Olo. Jeg kan ikke lide hovedet frem. Okay. Og nu til hvorfor det er, at vi sender over tid. Jeg ved jo godt, at klokken den er 1,000000 om natten. Men hvem gider ikke godt se tv om Ole Henriksen på den indiske kanal Rulle Pyg Pak 24 timer. Jeg kan ikke huske. Kan jeg få min kort? Nej. Nå. Okay. Ikke så. Jo, det er sådan, det er meningen. Helpless keys. Hey, hit med mine ting. Og det var vist lidt det forkerte. Det var til min søns nye computerspil. Undskyld, men lad mig gå med ham. Han hedder Jonas. Og nu skal vi høre om verdens bedste kogebog, og den er så på dansk. Karnesson familie, sådan. Bam!